Velkommen til Den Britiske Vinkel med mig, Morten Rønnelund. Og mig, Mike Bowden. Vores premiereafsnit, vi skal tale om en hel masse, om det britiske og amerikanske forhold især, men vi kommer ikke udenom, at vi nok også er nødt til at præsentere os. Sådan er det jo, når man viser sig første gang på en eller anden form for scene. Det er rigtigt. Så hvem er du? Jamen, som du ved, jeg kan ikke rigtig lide, Morten, at tale om mig selv. Men jeg hedder Mike Bowden, som sagde i starten. Jeg er fra London i England. Jeg flyttede til Danmark i 99. Jeg er gymnasielærer. Jeg underviser i engelsk og samfundsfag. Det er sådan meget kort, hvem jeg er. Hvorfor flyttede du? Jeg flyttede, fordi jeg bor i London med en dansk kæreste, og hun vil gerne læse til sygeplejersk. Og på det tidspunkt havde jeg ikke nogen formel uddannelse. Jeg arbejdede bare i et eller andet Sony-butik, solgte fjernsyn og sådan noget. Så det var ikke, fordi jeg var sådan i gang med på et eller andet karrierevej. Så jeg tænkte, hvorfor ikke prøve lykken i Danmark? Og det var sådan lidt spøjst. Den 9. september 99, så flyttede jeg til Danmark. Og ja, så nu har jeg faktisk boet i Danmark længere, end jeg har boet i England. Kan du så også lide Danmark bedre, end du kan lide England? På mange punkter. Og måske nogle af de punkter, eller nogle af de ting, jeg ikke kan lære om England, de kommer frem, når vi skal når vi når hen til vores hovedemne i dag. Netop the B-word, Brexit. Jeg hedder Morten og er journalist og har været det i 30 år. Nærmest siden gymnasietiden begyndte jeg at skrive de første ting, og jeg er ikke stoppet siden. 17 år i Danmarks Radio i alle mulige forskellige stillinger, et par år ude i det offentlige som leder for noget formidling der. Nu selvstændig indlæser lydbøger og kommenterer britiske forhold for en stribe medier. Radio 4, Avisen Danmark, indimellem på News, indimellem på Danmarks Radio, den slags ting. Og hvis du spørger mig, hvad for en nation jeg bedst kan lide, så tror jeg, det bliver Storbritannien. Men det er en længere forklaring, som garanteret er et tredobbelt ekstra afsnit hver på et andet tidspunkt. Fordi der er mange af de grundlæggende sådan, samfundsopbygninger i Danmark, hvor jeg synes, Danmark har den bedste løsning. Men der er så meget liv og vibration i den britiske kultur, at det ligesom nærmest betyder mere, hvis jeg skal lave en afvejning. Og det er det, jeg synes faktisk er det gode ved at have dig med på den her podcast, kan man sige, fordi din kærlighed og kendskab til Storbritannien er større end min. Og det synes jeg faktisk er fascinerende, og jeg føler mig selv, at jeg lærer lidt om mit eget land, når vi snakker sammen. Så det synes jeg er spændende. Det er i hvert fald på en eller anden sjov måde vendt en lille smule på hovedet. Og dit dansk er også bedre end mit, og så kan vi hver især bidrage med et eller andet. Måske skulle vi også lige gøre den lille reklame, at så vidt jeg kan se, er der ikke andre danske medier, der tilbyder en dedikeret dækning af Storbritannien. Der er selvfølgelig nogen, der har korrespondenter af Storbritannien, og på den måde så popper det op her og der, når der er noget. Men sådan et dedikeret medie, eller det som USA for eksempel kan have i mange sammenhænge, det er der ikke rigtigt. Nope. Så på den måde er det lidt et unikt tilbud. Og er der så grundlag for det? Jeg synes ja, både fordi Storbritannien er vigtig, men også fordi jeg tror, jeg har identificeret et hemmeligt crush, som danskerne har på Storbritannien, uden måske altid selv at vide det. Og det er faktisk det, jeg repræsenterer. Jeg repræsenterer Danmarks hemmelige crush på Storbritannien. Se, jeg kan ikke lide at snakke om mig selv. Det går altid galt. Men altså alene mængden af gymnasieelever, du må have taget med til Camden Market igennem årene, overstiger jo nærmest et mindre bruttonationalprodukt. Det er nemlig rigtigt, ja. Bananstat, ja. Jeg har gjort mit for den britiske økonomi i hvert fald. Sådan helt stringent kan man også tillade sig at sige, at Storbritannien som en handelspartner med Danmark kæmpestor. Rigtig mange britiske virksomheder opererer i Danmark. 10.000 vis af arbejdspladser baseret på, at der er britiske virksomheder her. Tilsvarende den anden vej. Det er milliarder af kroner, britterne investerer i Danmark, og det er endnu flere milliarder, vi investerer den anden vej. Så hvordan det går britisk økonomi for eksempel, er ret interessant for danske investorer. Der er rigtig mange danskere, der studerer i Storbritannien. Der er rigtig meget anden udveksling, og så er der hele den kulturelle kobling, som vi har, udover bare følelsen af, at vi blev befriet af jer dengang i 2. verdenskrig. Men her er et hurtigt quizspørgsmål. Hvor mange britter er der i Danmark? Ved du det? Hvor mange af dig findes der? Jeg har læst det for måske et par år siden. Er det ikke sådan et par tusind? Gætter jeg nu.
Det er et gæt. 18-19.000 var det seneste tal, jeg kunne finde ud af. 18-19.000, okay, det er lidt mere end et par tusind. Hold da op, der er mange af os. Men hvis du så tager af alle nationer, altså alle etniciteter, der er her, så danskerne er selvfølgelig øverst. Og jeg kan hele listen udenad. Men jeg ved, hvor Storbritannien ligger på den seneste, jeg så, som er et par år gammel. På hvilken plads tror du, at britter ligger som en andel af befolkningen? Hvis der er flest danskere, sådan noget 90% eller sådan noget. Snakker vi top 10 eller top 5? Vi snakker top 10. 7. plads. Ja, cirka. 10. 10, okay. Jeg ville have troet, det var mere, men der er rigtig mange andre. Altså, jeg tror, vi bliver slået af Irak, blandt andet. Okay. Men det er måske for en anden god gang. Jeg tror bare, min pointe med den her kæmpemæssige omvej var at sige, at Storbritannien er vigtig for Danmark, og Danmark er på mange måder også vigtig for Storbritannien, men måske især den første vej. Så derfor, alene derfor, synes jeg, der er grundlag til, at der er nogle medier, og også det her, som bider ekstra ned i de britiske forhold. Og det er så det, vi gør hver uge, året rundt. Lad os så gå til dagens emne, og det bliver sådan, det er, når vi kommer til de her episoder. Der vil være sådan et hovedemne, som vi tager fat på hver gang, som vil være typisk det største, der er sket i den forgangne uge, med relation til Storbritannien eller i Storbritannien. Og det, vi har snuset os ud til den her gang, det tror jeg simpelthen også resten af verden har, jamen det er den handelsaftale, der er indgået mellem USA og Storbritannien. Yes. Så du det forsinkede pressemøde, hvor Trump sad i sine fine omgivelser, og Keir Starmer, den britiske premierminister, sad i et, for at sige det rent ud, røvsygt mødelokal med en telefon på medhør foran sig? Ja, det så jeg faktisk, ja. Det var sjovt, spændende, og på et eller andet måde, det prikker til min egen selvforståelse, fordi også på et eller andet, jeg vil ikke sige rørende, jeg har ikke tår i øjnene, men jeg blev revet med i deres retorik. Hvorfor? Det kan jeg ikke komme uden for. Ja, og igen min egen selvforståelse, fordi det var ikke så meget det Starmer han sagde, det var mere faktisk Trump. Det her, at da de snakkede om, at det var næsten til the hour, dengang vi i dag fandt sted, og det var ikke så meget, selvfølgelig, man forventer lidt, at de britiske politikere, du altid driller mig, når jeg siger det, premierminister, han er ikke været noget premier, men den britiske premierminister inddrag det her sådan historiske øjeblik. Men det var faktisk det, at Trump han gjorde det. Fordi Trump siger, hvad han vil. Han har ikke noget respekt, kan man sige, for fortiden, for historien. Det er også sikkert, fordi han ikke ved det. Men det, at Trump også understreget det her special relationship, det er mellem UK og US. Den der sådan lidt patriotiske, det vil ikke patriotiske følelser komme op i mig, som ja, det er lidt sjovt, når man sidder sådan og reflekterer over det. Men jo, jeg kunne ikke bare lade være med at tænke, fedt mand, England har det her selvforståelse, at vi er så vigtige, og vi er vigtigere end alle andre, måske. Og på et eller andet måde, når den vigtigste, sådan objektivt, handelspartner, siger det, jamen, så må det være rigtigt. Og er der også det samme svung i det, når det er Donald Trump i 2025, eller var der lidt mere gryn i, når det var Ronald Reagan under den kolde krig? Jamen, under den kolde krig, så var jeg sådan, når det var Reagan, så var jeg 6 år gammel, så det er svært at... men det var igen lidt, jeg var totalt imod Irak-krigen. Og også indtil jeg bringer det på banen er, det er fordi, jeg tror, Danmark måske har lidt af det samme. Fordi, who was the coalition of the willing? Hvem var det? Det var USA, det var Storbritannien, og det var Danmark. Og på en eller anden måde, Danmark var med, ikke? Det ved jeg ikke, hvad var det, jeg prøver at sige? Jeg prøver at sige det her, hvor de store, vigtige nationer har tillid til og ser dig som lige værd. Det kan et eller andet. Synes du ikke det? Hvordan har du det? Jo, jeg ved ikke, om jeg er stolt af at være dansk i forhold til Irak-krigen, men jeg kan blive, altså nu bliver det en lille smule filosofisk, men kan det virkelig passe, at den britiske selvforståelse kan blive boostet og komme på grådens rand af at blive rost af USA? Er I ikke større end det? Ja, du prikker til et stort emne, fordi vi også på mange måder kulturelt føler os overlegen.
Og er det. Det vil jeg gerne tilstå. Ja, men det vil jeg også sige, vi er. Men de har også nogle fantastiske, kan man sige, kultur i forhold til måske fjernsyn og film og sådan noget. Ikke bare, og drevet populærkultur i årvis. Ja, det må man give USA. Ja, det må man give USA. Og det, jeg er også vokset op med det, selvfølgelig deres musik og deres sådan, media output. Men på mange måder i forhold til sprog, i forhold til nuancering, i forhold til, kan man sige, udtale og bare sådan fin kultur, det besidder vi, og det kigger vi ned på The Yanks, ikke? Og som vi ser i London, The Septic Tanks, Yanks, ikke? Og, men når det handler om det her med, kan man sige, magt, det er lidt ligesom mig der har snakket før om, da jeg voksede op i London, det kan det godt være, at vi kommer tilbage til på et tidspunkt, hvor det er et eller andet, som har virkelig meget magt at udøve det, og man bliver virkelig glad for, at man er faktisk på deres side. Og med Trump, det var måske lidt tvivl om det, og som sagt med Trump, han er ligeglad. Så hvis han ikke har det sådan, så tror jeg, han vil ikke sige det. Han siger ikke bare noget for at please. Så det at, til trods for Donald Trump, at den her alliance, the special relationship, er stadig, kan man sige, i takt. Og han på et eller andet måde har et eller andet dybt respekt. Ja, det giver ikke noget mening. Jeg er flov over det, men jeg kunne mærke det. Det kunne jeg. Og når vi tillader os at snakke så meget om det der special relationship, som blev nævnt der, og som bliver nævnt nærmest hver eneste gang, at de to nationer nærmer sig hinanden, så er det fordi, der måske i virkeligheden er mere at tale om i den sætning, end i den faktiske handelsaftale. Så lad mig lige prøve at ridse den op helt kort. For det første er det ikke en handelsaftale, fordi teknisk set, som jeg forstår det, og der kan være, at vi skal have fat i vores venner på Only in America-podcasten, ikke? Men teknisk set kan præsidenten ikke alene indgå handelsaftaler med andre lande. Det skal igennem kongressen og godkendes. Så det er noget andet end en handelsaftale. Det var en nedforhandling af de tariffer, han havde indført. Yes. Og det betød blandt andet, at der kom lidt fordel for britiske biler, hvilket er en stor ting. Der er jo ret mange, det er en af de største eksportmarkeder, hvis ikke det største for Storbritannien til USA. Det er biler, og der blev tarifferne sænket til 10% for de første 100.000 biler. Derefter så er den tilbage på normal. Yes, det er rigtigt. Så er det bare tilbage til normal, men åbenbart de biler, vi sælger til USA, er cirka omkring de 100.000 alligevel. Så det har nok passet med, hvad det alligevel var. Men det er bare for at sige, at det var ikke en fuldstændig blanko-check, hvor at de bare kan fyre den af med Land Rover til USA fra nu af til den lave takst. Og i øvrigt skal man lige huske, at nogle af de takster, der bliver handlet ned her, de var der ikke før. Så det er en aftale baseret på at få en lidt mindre lussing end de andre. Enig, ja. Der er også nogle lettelser på andre områder, for eksempel forskellige former for metal, stål, som får lov til at passere lidt lettere mellem de to lande. Detaljerne kan jeg simpelthen ikke finde. Jeg tror ikke, de er færdige med at forhandle dem. Og så er der andre stumper, som de heller ikke er færdige med, blandt andet på farmaområdet, altså medicinalvarer på kryds og tværs. Det er også en forholdsvis stor vare. Så det var lidt en aftale om at lave en aftale. Det var i hvert fald det, som mange medier noterede sig, da de prøvede at gennemskue det der pressemøde. Til gengæld, så bare i forhold til indholdsmæssigt, så regnede alle med, at noget af det, som Storbritannien ville give sig på, det var at forære USA en stor rabat på skat til tech-giganter, fordi mange af tech-giganterne er amerikanske, og de har været virkelig sure over, hvor meget den britiske regering har været efter tech-giganterne på skat og på sikkerhed i forhold til børn på internettet og den slags. De synes virkelig, det har været besværligt at operere i Storbritannien. Så man forestillede sig, at det kunne være en lille gave til Trump og hans tech-venner, the tech bros, hvis de kunne give sig lidt på skatten. Men der var ingen bevægelser på det. Nej, ingenting. Enten så ved de godt, at vi alle sammen holdt øje med, om det ville ske, altså om de simpelthen lod sig tage gidsel og blive presset til at give frit spil til Facebook og andre. Eller måske skal vi holde øje med, om der går et par måneder, og så sker der alligevel et eller andet på det område, sådan lidt løsrevet for den her aftale, og så var det sådan under hånden. Hvis du giver os den her nu, så får du noget om 3 måneder. Det er set før i international diplomati. Ikke? Det er rigtigt. Det skal også bare siges, at det der med stål, som du snakkede om, det er 0%, så tariffen på den er fuldstændig fjernet. Præcis. Yes. Der tror jeg også, at begge nationer har behov for det, og det var i hvert fald gode nyheder for Storbritannien, som for nylig jo var nødt til at overtage British Steel, det sidste af den type helt store smelteovne fra kinesiske ejere. Så nu er det den britiske stat, der styrer det, fordi kineserne var lige ved at lukke den der ned, hvilket havde kostet dyrt osv. Så stål, vigtigt. Ikke mindst, hvis vi alle sammen skal til at opruste og lave militært grej, så skal vi bruge stål i massevis.
Så på den måde var det hjørne alligevel betydningsfuldt. Men en stor, fed handelsaftale, der bare er guld for Storbritannien, det var det i hvert fald ikke. Det var det ikke. Jeg læste på Yahoo Finance i dag, at de kaldte det for en nothing burger. Okay, det er alligevel et frisk ord. Ja, en nothing burger, men fordi markederne nu tænker, at okay, så kommer der flere handelsaftaler i gang. Så it was a big nothing burger, but the market still thought it tastes good, eller et eller andet. Jeg tænkte, det var bare meget sjovt. Men ja, en nothing burger, det her handelsaftale. Altså det, man forestiller sig, det er, hvis nu vi lader som om, vi har indgået noget, så kan vi få rullet det i gang. Så vi kan gøre hinanden den tjeneste og spille et lille teater. Ja. Er det, der har været meningen? Ja. Jo, det er... Men igen, hvis jeg går tilbage til forsvar, det jeg sagde før, England, eller Storbritannien, var den første, der har lavet en aftale. Og på et eller andet måde, jeg ved godt, det lyder måske bare totalt tomt og dumt i dine, men der er så mange større handelspartnere derude. Men den første handelsaftale, han har lavet siden de her tarifmure, han satte op, det er med Storbritannien. Og det tror jeg på igen symbolsk betyder det noget. Så er spørgsmålet, er det fordi, at Storbritannien bare er vigtige, og han bare skulle have en aftale med Storbritannien i en fart, selvom den var forholdsvis lille, eller var Storbritannien bare den første, der bøjede under for bølgen? Det er et godt spørgsmål. Keir Starmer sagde ikke, at han har valgt den rigtige strategi. Det var rigtig mange, der sagde, at han skal gå hårdt med hårdt. Men han valgte en sådan diplomati. Nogen vil måske kalde det hans diplomati, lidt røvslækkeri, må I sige det. Så han siger, fordi han har valgt den diplomatiske strategi, han har med dialog og med diplomati, så er det derfor, han har været først for alle de andre lande, og måske, som vi kommer til lige om lidt, EU har sådan valgt, hvordan kan vi, sådan, hvad var vores modsvar, hvordan kan vi gøre livet besværligt for dem, så har Storbritannien sagt, nej, lad os snakke om det. Så det kunne godt være noget om det, men jeg siger bare, det er det, der Starmer, han selv siger, men ja. Nu fanboyer og crusher jeg en lille smule på en brite, og især på hans hjerne. For i baggrunden, hvis man ser det der klip med Trump, der sidder i Det Hvide Hus og taler med Keir Starmer på telefonen, i baggrunden, lige bag ved Trump, lige bag ved hans venstre skulder, der står Peter Mandelson, som er den britiske ambassadør i Washington. Yeah. Og Peter Mandelson, en tidligere kæmpestor Labour-figur, minister, involveret i skandaler og alt muligt andet, men også den store spinmeister der i nullerne for Tony Blair og hans regering. Hans hjerne opererer på et andet niveau end alle andre menneskelige væsener overhovedet. Det er bare mig, der er fanboyer en lille smule på det. Og når Peter Mandelson stiller sig ind i det, han godt ved er inde i billedet lige bag ved Trump, og gerne lægger ansigt til det, der virker som en virkelig tynd aftale. Når Peter Mandelson gør det, så får jeg den tanke, der er mere på spil end som så. Yeah. Og at han gerne vil være på det historiske billede, som vi ikke alle sammen kan se det fulde, den fulde bredde af endnu. Så når det er bare en lille konspirationsteori, fordi at Peter Mandelson stiller sig ikke ind i lorteaftaler. Nej, så du mener, når du ser, at det er mere til aftalen som så, mener du, ligesom du sagde før, at måske om 3 måneder, der kommer mere, det her bare starten på noget, eller bare det, du mener præcis med det? Ja, eller at der er noget andet, de har forhandlet noget andet. Altså, måske de er blevet enige om noget Ukraine, hvor det har været det hele værd. Så lad os bare lave en skød aftale på tarifferne, fordi nu har vi fået dig med ombord på noget Ukraine senere. Okay. Eller hvad det nu er. Altså noget andet diplomati ude i kulisserne. Det er ren konspirationsteori og gætværk, men det er bare, når jeg ser Peter Mandelson, så tænker jeg straks, der er flere lag i gang her, end det vi så, fordi der var i virkelig ikke særlig mange lag i den aftale. Og derfor vil jeg ikke have mistænkt Peter Mandelson for at møve sig ind i billedet. Men når han gør det, så tror jeg det, fordi der er noget mere bag. Men det må historien vise. Ja, time will tell, ja. Lad os tage en kort pause, og så vender vi tilbage og snakker om det altid nærværende Brexit. Lige om lidt. Velkommen tilbage til Den Britiske Vinkel med mig, Morten Rønnelund. Og mig, Mike Bowden. USA og Storbritannien har altså indgået en eller anden form for handelsaftale i citationstegn, fordi det er det teknisk set ikke, men en eller anden form for aftale, der i hvert fald reducerer tarifferne imellem de to lande på visse udvalgte områder. Hele aftalen er ikke på plads nu, og alle detaljerne er ikke forhandlet fuldstændig på plads, men de var i hvert fald de første til at indgå en sådan aftale. Og så er der jo straks nogen, der i Storbritannien jubler og råber, der kan I se, Brexit var en god idé, for havde Storbritannien været med i EU, så havde de ikke kunnet lave en
aftale en til en med Donald Trump. Tror du på den argumentation? Jamen, sådan teknisk set er det rigtigt. Mm. Tror du på, at det har været en fordel? Jamen, det er måske lidt historieløst, ikke? Fordi hvis man kigger på Storbritanniens økonomi siden Brexit, og så hvordan det ellers ved have været i dag, jo, så ved man måske have været bag en meget højere tarifmur. Men ja, Britens samlede økonomi har været næsten et net sådan negativt, siden Brexit blev indført. Så om man kan sige, jo, det er rigtigt, at vi kan handle alene med USA, og få den her, en lille brugdel af det her tarifmur fjernet eller lempet. Men hvordan vil Storbritanniens samlede økonomi have set ud, hvis det var, man stadigvæk var en medlem af det indre marked? Ja, og den vil formentlig jævnføre, hvad for en prognose man nu kigger på. Og hvis man kigger rent på prognoser, der jo bestemt ikke kan se hele billedet af Brexit, men så er det sådan noget med, I 4% bagud. Yes. Jeg siger I hver eneste gang, I har gjort noget forkert, ikke? Yep. Så bliver du inkluderet i det. Men prognoserne siger sådan noget 3-4% lavere på væksten, end I burde have været. Mm. Og det er et spørgsmål, om I har fået det tilbage ved, at lussingen fra USA til Storbritannien er en lille smule mindre i nogle dage. Altså lige før vi gik i gang med optagelsen her, så kunne vi også se, at der er begyndt at tikke ind om aftaler med Kina, ikke? Hvilket har fået aktiemarkederne til at boome rigtig godt, kan jeg i hvert fald se på min egen konto, ikke? Så det. The beers are on you. Yeah. Ja, præcis. Nej, men så altså, det kan jo ende med at være en kortsigtet gevinst, hvis den større aftale nu med Kina i virkeligheden rykker mere for den samlede økonomi og vækst, og så kan det da godt være, at Storbritannien står lidt for pjusket tilbage. Ja. Det er bare hele den der Brexit-snak om friheden til at handle. Jo, der kunne indgås noget her, men havde det måske været lige så fordelagtigt at være en del af EU, og så handle med et eller andet form for fælles tryk, fordi der er mere muskel i. Og det er den der, er det i sådan en situation, er det så en fordel at være hurtig, fleksibel, Brexit-agtig alene, jeg kan lige rykke på benene, eller er det en fordel at være lidt tungere, men muskel? Yes. Hvad er der brug for i situationen? Jeg så lige faktisk i dag, Keir Starmer faktisk sige noget, som gjorde mig lidt bekymret. Han skulle snakke om migration, som var den største, kan man sige, emne bag Brexit, der optog hele landet. Og han sagde, at take back control, sagde han, det er Labour-politik. Det var lidt sådan, men... Så bare for at være helt skarp over for lytterne, når Mike sukker over take back control, så er det fordi, at det var den der Brexit højrefløjs ud med alle indvandrere. Det var et af deres store slagord under Brexit, og det gør selvfølgelig ondt på sådan en woke gymnasielærer, der bare fylder vores gymnasieelever i Danmark med hele spektret af alle de frelste sager. Det er derfor, at sådan en yberliberal som dig næsten ikke kan tåle, at det røde parti i Storbritannien nu også siger take back control. Hvor skal du så høre hjemme? Det gør ondt. Ja, præcis. Det gjorde lidt ondt. Det gjorde det. Men, og du har ret, ja, take back control, det var det her om suverænitet, ikke? Og at England skal stå alene, så take back control af vores eget land, ikke? Og vores egen fremtid. Så tag den tilbage for Europa, som vi har hørt alle argumenter også for de anti-EU-partier. Igen, Messerschmidt har været enormt, i Danmark har været enormt kritisk om EU, og det her med at skulle bestemme over egne grænser og over egne menneskerettigheder, og vi også har haft med Stockholm, som siger, at de her menneskerettighedskonventioner, som Danmark følger, det er måske til forhandling og sådan noget. Så jo, det er rigtig, det kender vi godt, men det er bare lidt trist, når Keir Starmer siger det i dag. Tilbage på sporet, for det er rigtigt, at vi er at lave en eller anden større udrulning af en immigrationsplan netop i disse timer, mens vi optager. Det kan være, at vi kan snakke om det i næste uge, for det lader til at være en ret voldsom stramning af immigrationsreglerne. Men tilbage til et andet spørgsmål, til handelsaftalen, til Brexit, til forholdet til EU, fordi i næste uge, der kommer en hel masse EU-ledere, EU som sådan, på besøg i London, fordi at Keir Starmer jo gerne vil lave et Brexit reset. Det går forud for alt det her handel. Det går forud for Trump. Det er en gammel ting. Vi vil gerne lave et Brexit reset. Blandt andet
fordi, som jeg sagde før, at man er bagud på økonomien, og man derfor man gerne have et tættere forhold til EU, som er en kæmpemæssig handelspartner for Storbritannien. En kæmpe mulighed for at tjene penge, afsætte sine varer og få billige varer osv. Så han vil lave det her reset. Og spørgsmålet er så, om det der med at have lagt sig for fødderne af USA, som den allerførste nation, og lavet en lidt fesen aftale, er de fleste økonomer og alle mulige andre enige om, hvordan det stiller ham i forhold til EU-lederne, når han siger, og så vil jeg også gerne handle med jer. Men hvis man snakker konspirationsteorierne, det kunne godt være, at årsagen til, at den aftale med USA var så tynd, det var netop fordi, at den store aftale, den store omfattende aftale, vil han gerne lave med EU. Så han kunne måske sige, jeg kunne have lavet det aftale om den og den med USA, men nej, jeg vil hellere faktisk snakke med jer, fordi vores alliance er stadigvæk meget vigtigt, til trods for Brexit-afstemning. Igen, det er gætværk. Men du har i hvert fald ret i en pointe her, fordi at de sagde nej. Kun en. Måske en halv. Men vurderer selv, altså, at britterne sagde nej til USA i forhold til nogle forskellige fødevarer, hvor de simpelthen ikke ville bøje reglerne. Præcis. For om det var hormonbehandlet, om det var klorbehandlet og sådan noget. Ja, og det er i hvert fald for at sikre, at man ikke lukker varer ind i Storbritannien, og bagefter vender sig mod EU og siger, vi har spændende varer til jer, lad os lave en spændende aftale. Hvorefter EU siger, nej tak, har I ikke lige taget imod storebrors hormon genneminficeret et eller andet fra Texas og omegn. Så der sagde de i hvert fald nej. Så de har sørget for, med den tynde aftale med USA, at der ikke er noget, som gør ondt på EU. Ja. Altså de har ikke båret på nogle fødevareregler, eller giftig legetøj, eller noget som helst. Altså, de kan stadig passe ind i EU-markedet, uden at der er kommet farlige amerikanske varer ind. Jo, men for at svare for det spørgsmål, jeg tænker også, at det skulle handle om, hvor meget begge parter er, kan man sige, over Brexit. Fordi jeg kan huske på det tidspunkt, hvor EU sagde, jamen hvis I melder jer ud, så er det ikke fordi, vi skal være søde ved jer og gøre livet nemt. Og så selvfølgelig Brexiteers, dem der støtter Brexit i England, de kan ikke lære os og bla bla bla, men måske den tid er nu forbi, at vi skal støde hårdt med hårdt. Måske har Europa accepteret, at EU har accepteret, at sådan er det bare, og vi skal få det bedste ud af det. Jeg ved ikke, fordi på et eller andet måde, man kan godt sige til Storbritannien, det var forståeligt at sige til Storbritannien, jamen kære ven, vi fortalte jer 10 år siden, da det skete, I lyttede ikke, så nej, I får ikke den her dejlige handelsaftale, så I kan komme med igen, men fordi sådan var retorik sådan lidt i tonen dengang, men den er stadigvæk sådan. Især nu også med Ukraine og Rusland og Stammers rolle i det at samle det her. Det kunne godt være, at tonen er lidt en anden, og det skal vi selvfølgelig vente og se. Det er om en uge, at der er det her EU-topmøde i London, hvor man forsøger et Brexit-reset. Og jeg er personligt ret spændt på, hvad britterne spiller ind med, og jeg er personligt, som du siger her, jeg er også ret spændt på, hvad synes I selv? Altså hvor meget den stemning, der kommer fra EU den anden vej. Altså om det simpelthen er blødt op. Fordi, som du siger, vi er ikke langt tilbage, før at franskmændene, de har været sådan, hvad synes I selv? Altså, og været glemt alt om det. Det var et dejligt fransk sang, ja. Så det bliver ret interessant fra begge parter, hvordan et EU-reset kunne se ud. Så det vil jeg sætte stor pris på, i øvrigt at være tæt på. Så næste afsnit af podcasten, den laver vi i hvert fald, mens den ene halvdel, mig, er i London tæt på live from London. Ja, live bliver måske så meget sagt, men i hvert fald til stede i nærheden. Lige inden vi slutter for i dag, søndag blev der uddelt BAFTA-priser, BAFTAs tv-priser. Yes. Endelig kan vi snakke om noget, jeg ved noget om. Fjernsyn. Ja, hvad noterede du der? Var der noget særligt for dig? Jo, at jeg har ret. Det er det, jeg altid noterer mig ved. Fordi min yndlingsserie, og det har ikke så meget Storbritannien, BAFTA'en er Storbritannien, det er fint, men min yndlingsserie sidste år, den som jeg synes var suverænt, og hvis vores lyttere ikke har set den, så skal de. Det var Shogun på Disney+. Det var, jeg har ikke over for, hvor god det var, og det vandt, kan man sige, bedst international serie. Og så ja, og det var fuldt fortjent. Ja, Briten har selvfølgelig et forslag, der ikke er britisk. Må jeg så sige noget andet som en sidste anbefaling? It's the special relationship. Jeg nikker genkende til the special relationship. Vi er bare på vej til, at vores ikke rigtig bliver det.
Men lad mig nævne en anden serie, der vandt, og den vandt på tværs af flere kategorier. Mr. Bates and the Post Office. Yes. Som både er en vellavet, veldrejet semi-fiktionsserie, men faktisk også lidt dokumentarisk, for den er baseret på virkelige hændelser, og den er baseret på en kæmpemæssig skandale, som vi stensikkert heller ikke har hørt det sidste til, heller ikke i den her podcast. Nemlig, og nu gør jeg det helt kort, at et IT-system i postvæsenet virkede så skidt, at en hel masse lokale postmestre kom bagud på betalingerne, uden at kunne gennemskue hvorfor. Der blev begået selvmord, folk gik konkurs, altså skandale på skandale på skandale fra det her nye IT-system, som postvæsenet måske godt vidste, der var noget galt med, men blev ved med at afvise, at der var noget som helst med. De blev ved med at bare kræve de her manglende penge ind fra de lokale postmestre. Kæmpe skandale, som der snart skal udbetales nogle erstatninger på. Og den her tv-serie er både underholdende, en vigtig, god genfortælling, men den genstartede også debatten om skandalen, så der nu rent faktisk er udsigt til, at der kommer noget politisk vilje til at få tilbagebetalt for de mange tusinde ofre, den skandale faktisk har haft. Så både er det god drama, det viser, at drama med kød og bund og vitaminer i stadig kan et eller andet, og stadig trække et publikum, og det stadig kan påvirke verden. Og Mr. Bates and the Post Office vandt altså også nogle af de her BAFTA-priser. Resten af listen kan man eventuelt selv google sig til. En lille ting, jeg næsten lige skal have med, selvom jeg ved godt, at vi er gået over tid nu. Ikke? Danny Dyer, en af de ikke specielt dygtige skuespillere, men en virkelig sympatisk fyr, der har været i daytime TV i Storbritannien i mange år. Han fik også en pris. Og det var, jeg så det ikke selv, men fortæller flere, det var ham, der fik den største klapsalve. Fordi der på en eller anden måde, han har været med i branchen i så mange år, og han er måske ikke den allerbedste og sådan noget. A national treasure er han. Ja, præcis. Han er bare okset løs, og på en eller anden måde synes folk, at nu var det bare fortjent, at Danny Dyer fik en. Og inden vi beder jer om at følge os på alt mulige medier, det skulle bare tilføjes, at det der Mr. Bates and the Post Office kan ses lige nu på TV2 Play og på TV2 Charlie. Skriv til os på den britiske vinkel @gmail.com, altså den britiske vinkel @gmail.com, og så, som Mike lige nævnte, find os på diverse sociale medier i forskellige udgaver af britisk vinkel, den britiske vinkel, og hvad der ellers er plads til, når man skal vælge sig et handle. Vi er rimelig til at finde. Og skriv til os med ris og ros, men mest ros, ikke? Og spørgsmål, hvis I har nogen. Ros? Ros. Ris og ros? Ja, og rov. Ja, ris og rov. Jeg tror, alle ved, hvad jeg mener, men tak for den. Jeg tror ikke, vi skal bede om så meget ris i de første afsnit. Kun ros og 5 stjerner på forskellige tjenester. Ros. Ja, stupid language. Ja. Michael John, lad os sige, at det var det, og så høres vi ved igen i næste uge på Genhør. På Genhør.